Jeg hedder Peter Rosemeyer, 32 år, paralympisk guldvinder og kæmpestor OB-fan. OB havde mandag besøg af PL guldvinder og OB-fan Peter Rosemeyer, der kom forbi og så træningsanlægget på Hornvej og mødte spillere og trænere. Jeg har glædet mig rigtig meget til det, og jeg glæder mig rigtig meget til at møde spillerne her, når de er færdige med træningen, og til at få en snak med dem og til at fortælle min historie, og så kan det jo være, at vi skal en tur ind til bordtennisbordet senere. Tror du, de har en chance mod dig? Nej, det tror jeg ikke. Min historie er jo, at jeg bordtennismæssigt har været med til fire paralympiske lege og taget medaljer alle fire gange. To bronze og to guld. Jeg startede faktisk, da jeg var en 6-7 år, med at komme ned i den lokale fodboldklub i Hadsund. Og spillede faktisk dernede i en 6-7 år, til trods for, at jeg jo mangler halvdelen af min krop nærmest. Og da det så blev for svært fysisk, så begyndte jeg at spille bordtennis, og har så gjort det lige siden. Og så står jeg også her i dag, fordi OB ligger mit hjerte meget nært. Jeg kan huske, at jeg som knægt var oppe på Aalborg Stadion alle de gange, det nu var muligt. Og faktisk er det sådan, at jeg bruger det stadigvæk den dag i dag i mit eget konkurrencemiljø. Altid inden jeg går på banen, inden jeg skal ind og spille de store kampe, så sætter jeg simpelthen the best med Tina Turner på som det aller sidste nummer. Det er simpelthen, fordi det skaber... Det skaber nogle rigtig gode emotionelle ting inde i mig. Alle de her store ting, jeg kan huske op fra stadion. Den her forventningens glæde, når spillerne løber på banen til de store kampe. Den bruger jeg stadig i dag, så OB ligger meget tæt på mig altid, også når jeg er ude at konkurrere. Marketing, det er mange ting. For eksempel sørge for, at folk ikke klikker væk. Men sig noget spændende. Lige nu kan du få 100 megabit bredbånd for en hund. Det er faktisk lige så hurtigt som en racerbil. En rød racerbil, bare i internet. Hele tiden overhaling. For en hund. Lige nu kan du få 100 megabit stå for bredbånd for 100 kroner de første 3 måneder. Og der er ingen krav om tv. Bestil på stofa.dk eller ring, så hjælper vi.